Ryggen fra Carsus Kompagni præsenterer. Året er 1817. Foran os ligger den engelske kanal. Til højre Nordsøen. Vi befinder os i England. En ø fuld af græs, sten og får. Det er mere end 200 år siden. England er en supermagt. England har kolonier over det meste af verden. England har skibe, der sejler til fjerne kyster og hjembringer eksotiske frugter, silke og te. I England går det godt for nogen. Men den, som intet har, må stjæle for at overleve. Og det straffes med døden ved hængning. Den historie, vi nu vil fortælle jer, den handler om overlevelse, om længsel og om fantasi. Og om en prinsesse fra langt, langt borte. Vi er frøken fra Carsus Kompagni. Velkommen til Prinsesse Caraboo.